I dette forsøg vil vi lave en potentiometrisk titrering af en syreopløsning med en ukendt koncentration. Dette gør vi via Log-Pro, der laver en kurve af alle pH-ændringer, der sker i takt med, at titratoren tilsættes. Ud fra kurven vil koncentrationen af syreopløsning kunne bestemmes. Yderligere vil adskillige pH-beregninger også kunne foretages. Alt dette vil fremgå i denne film. Her er hvad vi skal bruge. En pH-elektrode, en trakt, en fuldpipette, 200 ml bæreglas, phenolphthalein, 100 ml målekolbe, en magnetomrører, noget ionbyttet vand, natriumhydroxid og et stativ med byrettet. Her bruger vi fuldpipetten til at pipettere 10 ml videnedike over i en 100 ml målekolbe. Nu fortynder vi opløsningen med en faktor 10. Det vil altså sige, at vi fylder 100 ml målekolben med ionbyttet vand op til mærket. Det gør vi, fordi det ellers vil have taget alt for lang tid at titrere på det. Da vi ønsker en homogen opløsning, er det nødvendigt at omryste opløsningen. Pyretten fyldes nu med natriumhydroxid, som er vores titrator og som vi kender koncentrationen på. Husk at nulstille pyretten. Tjek for luft i bunden og sørg for, at det nederste af dråben er ved 0. Efter at have overført 20 ml af opløsningen til det 100 ml bæreglas med magnetomrør i, skal det huskes at skylle pH-elektroden, i det den har ligget i en opløsning af kaliumklorid og derfor vil påvirke pH-værdien. Titreringen er nu klar til at begynde. Overfør 1 ml titrator til titranten af gangen og lad hver gang Log-Pro gemme pH-ændringen. Jo, prøv at kigge på. Ved begyndende større pH-stigning tilsæt da kun en halv ml titrator, da ekvivalenspunktet er ved at være nået. Vi ser nu et tydeligt farveskift, som skyldes, at vi har tilsat phenolphthalein, som skifter farve ved en pH-værdi på 8,2. Fortsæt titreringen indtil kurven flader ud. Derefter er titreringen færdig. Under denne efterbehandling vil vi først aflæse natriumhydroxid ved ekvivalenspunktet. Derefter vil vi beregne den formelle koncentration af etansyre. Dernæst vil vi beregne, hvad pH burde være ved start, hvad pH burde være i ekvivalenspunktet, hvad pH burde være i halvekvivalenspunktet, og da vil vi beregne pH maksimal, og til sidst vil vi sammenligne to tidligere forsøg. Ekvivalenspunktet findes ved at tage midtpunktet af det stejle stykke på grafen. Herefter skal du aflæse x-værdien ud fra dette punkt. Vi aflæste vores volumen til at være 26,7 ml. Nu vil vi beregne koncentrationen af etansyre.
Vi kan se ud fra reaktionsskemaet, at de reagerer i forholdet 1 til 1. Det må altså betyde, at stofmængden af etansyre er lige med stofmængden af natriumhydroxid, som vi kender fra en tidligere øvelse. Da vi kender koncentrationen og volumet af natriumhydroxid, kan vi bruge formlen N er lige med C gange V for at finde stofmængden heraf. Og fra før ved vi, at de reagerer 1 til 1, og derfor må stofmængden af etansyre være det samme som stofmængden af natriumhydroxid. Som det fremgik i forsøget, titrerede vi kun på 20 ml ud af 100 ml. Det vil altså sige, at vi skal gange stofmængden med 5 og efter dividere med 0,01 liter. Etiketten foreskriver, at masseprocenten burde være 6%, hvorfor vores resultat burde være 1 mol. Det giver os altså en afvigelse på 45%. Nu vil vi beregne, hvad pH burde være ved start. Og for at kunne gøre det, skal vi bruge den aktuelle koncentration af oxonium, som vi finder via følgende formel. Syrekonstanten er lig med den aktuelle koncentration af oxonium i anden divideret med koncentrationen af syren minus den aktuelle koncentration af oxonium. Dette isolerer vi og får altså denne formel, som giver os denne koncentration, nemlig koncentrationen af oxonium er lig med 0,0030 mol per liter. Vi kan nu udregne pH-værdien med formlen minus log 10 til den aktuelle koncentration af oxonium divideret med mol per liter for at fjerne enheden. Dette gælder altså fordi vi har med en svag syre at gøre, som ikke reagerer fuldstændigt. Det giver os altså en pH ved start på 2,5. Ifølge vores kurve var den 3,6, som giver os en lille afvigelse. Vi vil nu finde pH i ekvivalenspunktet. Ved ekvivalenspunktet har vi med en svag base at gøre, nemlig CH3OO-. Vi benytter formlen pH er lig med 14 minus POH, og vi skal derfor først beregne POH, som vi gør på følgende måde. POH er lig med minus log til den aktuelle koncentration af OH- divideret med molær for at fjerne enheden. Imidlertid kender vi ikke koncentrationen af OH-, men denne finder vi via formlen. KB er lig med aktuelle koncentration af OH- i anden divideret med koncentration af basen minus aktuelle koncentration af OH-. Vi skal bruge basens styrkekonstant, og for at finde den skal vi bruge basens styrkeeksponent, som vi kan slå op, og derefter sige basens styrkekonstant er lig med 10 opløftet i minus basens styrkeeksponent. Vi kan finde koncentrationen af basen, da vi kender stofmængden af etansyre, da de reagerer i forholdet 1 til 1, hvilket skyldes, at de er korresponderende syre-basepar. For at finde etanoats koncentration, tager vi stofmængden af etansyre, dividerer med det totale volumen, som altså er de 20 ml fra starten, plus volumet af natriumhydroxid ved ekvivalens. Vi kan altså nu finde den aktuelle koncentration af OH-, da vi kender basens styrkekonstant og basens koncentration. Det giver altså en koncentration på 0,3617 gange 10 opløftet i minus 5 mol per liter. Vi tager minuslogaritmen til dette for at finde POH. Vi finder nu pH ved at sige 14 minus POH. Vi får altså en pH i ekvivalenspunktet på 8,55, som sammenlignet med vores værdi på 9,03 giver en afvigelse på 5,6%. Man finder halvekvivalenspunktet ved at sige en halv gange volumet ved ekvivalens. Det gav os altså et halvekvivalent volumen på 13,35 ml, hvor vi kunne aflæse pH-værdien til at være 4,85. For halvekvivalens gælder, at pKs er lig med pH, som er tabellagt til 4,75,
som altså giver os en meget lille afvigelse. Vi har påfyldt så meget natriumhydroxid, at vi antager, at det blot er en natriumhydroxidopløsning. Derfor kan vi bruge formlen pH er lig med 14 minus log til koncentrationen af basen. Vi har fastlagt, at stofmængden af ethansyre er lig med stofmængden af natriumhydroxid, og det vil betyde, at koncentrationen af natriumhydroxid er lig med koncentrationen af ethansyre, som vi kender fra opgave 2. Det bliver altså pH er lig med 14 plus log 10 til 0,54 er lig med 13,7351. Sammenlignet med vores kurve på 12,18 er det altså en mindre afvigelse. Den mest markante forskel på de 2-3 kurve er starten, i det kurve for ethansyre er stigende, mens kurven for saltsyre er vandret. For at beskrive den stigning skal vi kigge lidt på reaktionen mellem titratoren og titranten. I det ethansyren reagerer med vand, indstiller sig en ligevægt, hvor der bliver dannet oxonium. Oxonium reagerer herefter med OH, som derefter danner H2O, altså vand. Og det er netop denne reaktion, der gør, at vi ser stigning i starten, da vand er neutralt og derfor vil hæve pH-værdien. Af kurvene kan vi også se, at saltsyre er den stærkeste syre, eftersom dens pH-værdi er lavest i starten. Til trods herfor har saltsyrekurven et tidligere ekvivalenspunkt, end den har for ethansyre. Forklaringen i det ligger egentlig i, at stofmængden af ethansyre har været større end den for saltsyre. Da de begge reagerer i forhold til 1:1 med natriumhydroxid, skal der altså en større mængde til for at have opbrugt al ethansyre end saltsyren. Vi har altså aflæst natriumhydroxid ved ekvivalenspunktet til 26,7 ml. Vi har beregnet pH-værdien i starten til 2,51. Vi har beregnet pH-værdien ved ekvivalens til 8,56. Så har vi aflæst pH ved halvekvivalens til 4,85. Derefter har vi beregnet maksimal pH-værdi til 13,73, og til sidst har vi sammenlignet de to slags reaktioner.